Ready, set, go. Når jeg ikke er med i Dagens Mand, så arbejder jeg på Sunset. Hvis du værdsætter en mand, der er god i køkken, så kunne det være, at jeg kunne ansætte dig. Når jeg ikke er i køkken, så kan jeg godt lide at samle på. Skrald er også meget vigtigt for mig, så jeg håber også, du sætter pris på miljøet. Genbrug betyder også meget for mig. Hvad fanden har du gang i? Faktisk kalder det lidt af en trend. Sætter kalder jeg også mig selv, når jeg laver en recyclable Get Dressed With Me på min Instagram. Der lærer jeg unge mennesker at sammensætte tøj. Jeg har en penthouse med et helt fantastisk ude. Sæt dig ned i min bil. Den er lige sæt. Mit nytårsforsæt var at finde en, jeg kunne settle down med. Så sætter du pris på make memories, not waste, så synes jeg, du skal get settled med Camp Set.